fantastisk aften her fra Narjomtjern. Faktisk så bor jeg helt deroppe. Helt deroppe. Men nogle gange tager vi lidt sydpå for at være væk fra alle larmen. Og den her, den har jeg fandme fået mange spørgsmål på omkring Phuket, specielt Phuket og Koh Samui-øerne. Omkring investere i de, eller købe. Ikke investere, men købe. Jo, man kalder investering i sommerhus, eller hvad fanden man nu vil. Min erfaring er jo, alt hvad jeg har rørt med nede i Phuket, det er fucking korrupt. Altså, det er nok det værste shithole, jeg nogensinde har lavet forretning. Det er, altså, du laver kontrakter, og du forventer, at man følger dem. Det gør jeg i hvert fald, men de er lidt ligeglade. Altså, nu er det tredje sag, jeg skal i ret med nu her. Jeg har vundet de to første, ikke? Eller det fjerde, jeg kan sgu lige huske det, at vi skal i gang med nu her, fordi jeg er pisse ligeglad, jeg kører på. Altså, man har en aftale. Og bryder man den, jamen så hammer jeg lige hammer på. Altså så kører jeg bare på, og så tager jeg med retten. Jeg skal lige lide, hvad det koster, og så skal vi bare vinde den. Og det gør vi også. Indtil nu der har vi vundet stort set. Vi har vundet alt. Så det har vi egentlig en meget tidrøver, vil jeg sige. Fordi systemet hernede, når du går i retten, de er egentlig meget færre i retten. Det må jeg lave mange videoer omkring, men alligevel ikke, fordi at det goodwill, du skulle have haft, som du måske vil have fået i Danmark, den får du ikke. De kigger sådan mere på, hvad du tabt nu her. Jamen, jeg har jo tabt det der. Men det er op til byerne. For eksempel i Pattaya, der vil du sige min advokat, der vil du have fået goodwill. Men i Phuket tænker det ikke sådan. Men tilbage til Phuket og købe land, hus, whatever, som mange vil, det er, du skal satme bruge en advokat, og du skal, altså, jeg ved ikke om det der, du ikke lige rådgiver det for mig af, fordi at, jeg ved ikke, om jeg vil have brugt en advokat i Phuket. Jeg vil nok have brugt en i Pattaya, fordi dem stoler jeg sgu mere på. Men altså, dermed ikke sagt, at dem i Phuket ikke er gode nok. Men brug en advokat, fordi at der er rigtig, rigtig mange sager, hvor man har købt, og man har fået et fake skøde. Og det, eller ja, hedder det skøde i Danmark? Nu har jeg været her snart 20 år, ikke? Title deed skøde. Jo, det gør det. Så det er ugyldigt. Det vil så sige, at du har købt noget, der ikke har en værdi overhovedet. Og så skal du til at finde den person, og sagsøge den person, har måske ikke nogen penge, fordi jeg har spillet gæld eller et eller andet. Ikke? Og der er jo sindssygt mange af de sager. Og det er skide ærgerligt. Og det samme mønster sker ude på øerne. At der er mange af de steder, hvor man simpelthen ikke kan, altså du kan ikke få det land der, som de nu har skidt udsigt til. Det kan måske det være, at det er City Hall eller kommunen, eller hvem fanden der nu ejer det. Men de gør det som skam. Så det skal du passe lidt på med. Så brug en advokat. Det er super, super fucking vigtigt, at du gør det. God dag herfra. Super nice evening.